Ja, men godmorgen, og velkommen til Øresund, og det vi kalder Haderslev Cup, der er ude i det her pragtfulde område herude. Esser, de spor, I får lavet, at I gider sende dem ind til Claus ind på fiskekortet.dk. Det er jo ikke kun Claus, der hjælper, det hjælper meget os, så at vi får så mange kurver som overhovedet muligt på vores lodninger. Nej. Så har jeg to. Jamen, det var derfor, jeg ikke måtte se kort på dig. Hold kæft, de er kolde. Er der pølse på den igen? Ja, det ved jeg ikke, men. Er det jo til den, der kom sidste gang? Jeg var sådan til kl. 12. Hvad fanden har du i dem der? Åh, potater, har du der henne? Nå, det var den. Var det en pandemie? Ja. Det ved jeg ikke. Ja, kan bort. Ja. Hende i den 14. snor. Hun giver drausen til sin åbenbejdsdag. Hun rejser hos sig selv.
det er sgu da bare fint. Det er lovligt. Det er et voldsomt. Tænker. Ja, ja, ja. Dem har I vel nogle stykker af. Yeah.
185. Men der blev også fanget fisk i år. I kan jo se det ude på Søren der. De blanke, dem har vi jo masser af i nede til fjord. Der er nogen, der sveder mod det, de er for store præmie. Det er godt, men det er lige meget. Så, og vi starter med juniorkonkurrence. De kan slet ikke vente, kan jeg se på dem. Her har vi den. Fejers Mokalen. Det er den bedste junior. Og med glæde kan jeg sige, at det er Christian, hvor har vi ham inde? Sådan. Og du skal heroppe. Sådan. Sidste års vinder. Hvor har vi dem henne? Fra Kalserbo. Team Brutalis. Den kan man jo godt give en hånd på sidste år. Ja, vi overrækker selvfølgelig vores flotte vandrepokal. Som er en vandrepokal, så man skal passe på den. Til årets vinder af Haderslev Cup 2012 med en rigtig, rigtig flot fangst af mange forskellige arter. Og oppe skal vi se ikke mindre end herre Jens Mærsk fra Team Levita. Jeg fangede mig en fisk i dag med lum bum bum, det er min fiskesang. Kom og prøv min fiskestang, du kan nok forstå, jeg er ovenpå, for jeg har selv fanget fisken. Hvis dit liv går helt i fisk, så tag fri en uge. Sig farvel til bord og disk og den lommer stue. Smid det over bord, vi starter på en frisk. Lykken tager med og fisk. Træk en gammel sweater på og lad bare skægge stå. Det er en god idé at starte på en frisk. Sæt maden på krogen og tag med ud og fisk. Penge ud til bil og skat. Penge, penge, penge. Nye kjoler, pels og hat. Julen var
på. Og lad bare skægget stå. Det er en god idé at tage det på en frisk. Sæt vand i god råd og tag med ud og fisk. Er man en forelsket en, danser man poser. Men hvis der så spændes ben, siger man grimme gloser. Gør det ikke, prøv at tage det på en frisk. Tag ud og fang lykken, tag med ud og fisk. Træk en gammel sweater på. Hold op, bare skægget stå.